kommer jo også nye udtryk. Og nu nævnte jeg lige kort sådan noget som at kaste nogen under bussen. Det er man jo også begyndt at bruge, ikke? Altså, hvor man bruger det sådan i betydningen at ofre nogen. Hvis man nu for eksempel diskuterer krænkelser, så kan man jo vælge at kaste en eller anden under bussen. Det, altså på den måde, man ligesom ofrer en person og siger, ham der, han har også gjort sådan og sådan, eller sådan det. Så kan vi andre forhåbentlig klare frisag, ikke? Og det er jo et udtryk, der er oversat fra det amerikanske, to throw someone under the bus. Og hvis jeg ser den her psykologiske serie i fjernsynet med ham der, Dr. Phil, så han bruger det ret ofte. Og så kan det komme ind og blive oversat.